store luderbog. Taberghettoen. Rasmus Paludan. God aften, Rasmus Paludan. Rasmus Paludan. Dødens soldat, den svageste beskytter. Samfundets vogter. Danernes lys. Nordens håb, sandheden, sendebud, fredens skaber. Partiet Stram Kurs og partileder Rasmus Paludan har fået nok støtte af danske vælgere til at stille op til Folketinget. De fleste af jer ved nok godt, hvad han står for. Du skal ikke være her, og han skal ikke være her. I skal alle sammen rejse hjem til deres lortelande, så Danmark kan blive et godt land igen. Det med at sende alle udlændinge ud af Danmark, det kan Stram Kurs bare ikke. Ikke uden at ændre på grundloven, og ikke uden at sende Danmark ud af alle de internationale konventioner, som vi er en del af. Der er nogle udfordringer i forhold til grundloven, og de udfordringer kan man i stort omfang komme forbi ved at forbyde mange specifikke dele, som er kendetegnende for islam. Forbud mod hijab, så skal alt religiøst kød være særligt certificeret, og man har pligt til som fødevarevirksomhed altid at tilbyde noget tilsvarende, som ikke er religiøst velsignet. Så det er ikke ulovligt at være muslim som sådan. Islam er ikke ulovligt over et, men enormt mange komponenter, som er væsentlige inden for islam, er meget svære at udfolde. Men hvad vil partiet egentlig ellers? Hvad er det ud over et Danmark for danskerne, Rasmus Paludan og partiet vil arbejde for, hvis de kommer ind i Folketinget? Vi er jo tilhængere af mest mulig lykke for flest mulige danskere. Og derfor er vi tilhængere af, at man for eksempel på miljø- og klimaområdet fokuserer på at bruge penge der, hvor man skaber mest mulig lykke for flest mulige danskere, altså i nærområdet på et nationalt plan. Det gælder ikke om, at flest mulige skal have en lang uddannelse. Det gælder om, at flest mulige skal have den rigtige uddannelse. Der er mange partier i Folketinget, der har kæmpet for, altså at få flere til at tage erhvervsuddannelse. Det har jeg ikke opdaget overhovedet. Og så er det også vigtigt at huske på, at sundhedsplejen skal selvfølgelig kun være for danskere. Ellers må man jo have pengene op i lommen. Og det bliver ikke rigtig mere konkret end det.